Regeringen og de røde fagforbund, de ønsker at øremærke 3 måneders barsel til fædrene. Det er en beslutning, som jeg klart mener bør ligge hjemme i de danske hjem hos mor og far. Kvinderne de har 14 ugers barsel af den grund, at det er dem, der føder, og det er dem, der ammer børnene. Herudover så er der 32 ugers barsel, som ligger frit tilgængeligt til mor og far. Vi siger nej tak til øremærket barsel. Min datter ved jeg ordner alt, der er ikke det jeg ikke kan. Hun synes hendes farmand er en supermand. Orte tit tit og dikke dikke dik, klappe klappe kage og sige som skib og skræk. Selv efter tårne rose på sit slot, der siger hun blot: et barn til. Skal